What up? Vi er ikke på stream. Men det, ja, så det er derfor, der står 0 viewers. Bare hvis I undrer. Vi kører bare episode 8, tror jeg det er. Vi starter med en hurtig 2-3 draft. Og så skal vi altså bare have åbnet packs. Vi skal have pakket nogle danskere. Vent, hvis man lige... Skal jeg åbner lige Madfoot op igen. Vi fik jo ikke nogen cams for helvede. Alright, lock in, let's go. Er der ikke nogen cams nogen steder? Der er to cams. Nej. Nej. Jackson. Lad os prøve igen. Alle sammen, send den her serie til Jobbe. Der kæmes. Bogkamp. Skal vi lige tage den sidste draft, og så åbner vi altså bare pakker. Gå lige ind og følg min mail. Altså den her kanal, der er intet med, at jeg laver det her. Jeg laver det bare for sjov. Der. Fuck, jeg skal se ham. Jobbe! Jobbe! Jobbe. Jobbe. Nej, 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 nej. Oh, kan vi ikke bare please få ham? Nej, nu mener jeg faktisk allersidste. Jeg fik to dårlige ting i streg. Jeg går amok snart. Jeg går amok. Jeg går amok. YouTube Studio.
Altså, hvad er det, der sker? Vent, hvorfor kører jeg kører uden mic? Nå, vi kører uden mic i den episode af en eller anden grund. Ja, jeg har sovet i timen, eller hvad I vil kalde det. Vi åbner altså lige dem her. Vi skal håbe på at få en dansker. Der, vi gør det. I allerførste pack. Vi er Tjenko. Kom nu lidt. Vi må gøre det her. Og så i morgen ved jeg da. Det der, der kommer special code. Nej, special packs igen. Så må vi prøve at tjene noget der. Nej, ikke tjene noget. Få nogen der. Pernille Harder, tror jeg altså godt snart, vi kan pakke. Oh shit. Altså fedt, vi får så mange nye kort ud af det her. Dansker, jeg kan mærke det. Der ligger en dansker, ikke? Han ligger her, hvor min mus er lige nu. Der. Nej. Færre. Så har vi noget saved noget. Ui, please. Harder. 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 Vi kører med grisen. OP special pack. Vi får ikke en skid. Icon, der skal vi jo legit håbe på danskere nu. To gange special pack, vi kan få. Den kører igennem. Der er jo ikke nogen dansker, der er hero. Goddammit. Please, dansker. Vi pakker dem i Amal. Nå, men lad os køre bronchepakker. Okay, lad os køre nogle bronchepakker ned. Nej. Vi kører gold pack, og så kører vi Jesper Joppe Lindstrøm. Han ligger her. Skal vi lige tjekke, hvor mange danskere vi har. Vi har 55 ud af 96. Ja, vi skal køre sølv, og så skal vi have et par danskere. Og alle guldkort er i hus, men der er ingen, der er et special card, vi har pakket. Men skal vi lige tage danskerne? Så må vi jo... Vi tager Smiley. Jo. Normalt vil man tage Messi eller et eller andet. Vi tager Smiley. Let's go. Varmt. Så må vi lige ændre. Smiley. Delete. Så er det kun dem her, vi mangler. Vi fik et board, Manny. Hermansen. En dansker, men ikke nok. Vi er level 9.
Åh, hvis det går. Goddammit, mand. Kan vi ikke bare få noget godt i stedet for det her? Den kører vi. Tired of getting bumped. Og så tager vi Laudrup. Så tager vi fandme Laudrup. Det har jeg slet ikke tænkt over. De der danskere, det er jo nemt. Nemt, nemt, nemt. Prøv at se. Er du klar? Vi får simpelthen de to, vi har mest brug for. Så nu er det dem her, vi skal have. Vi er enige om, vent. Hold on. Skal vi tage sådan nogle randoms bare? Nej, lad os bare tage højt rated. Vi kører bare høj rating. Det er sindssygt der. Lidt koldt, så mangler vi bare det her. Koldt snore. Vi får mange danskere, men ikke nogen nye lige nu. Svabe, kan vi ikke lige få dit special card? Okay, når vi rammer bonusen, får vi sikkert noget. Så hvis vi stopper videoen, når vi rammer bonusen. Bort, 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 bort. Vi får svæve nu. Vi får svæve nu. Oh shit. Vi skal lige på TikTok. Nå. Kom så lidt, altså. Altså, vi har vi, nu har vi vel været fuld, vi har fuld dansk. Bam. Åh, vi har ikke dolbær. Hvorfor har vi ikke pakket dolbær? Nå. Men, okay, skal vi slutte af på den her? Så den er også ved at ramme 7. Shit, mand. Alle episoder, undtagen episode 1, er optaget i dag.
Og vi slutter af med en freaking Sanchez. Men ja. Det her, det er, hvad vi har ramt. Det her, det er de danskere, vi har fået. Vi mangler én dansker. Nej, vi mangler også Harder. Vi mangler også Harder. Nå. Lad os lukke noget CapCut ned. Lad os gå fuldkam, og lad os sige tak, for I gad så med lang episode. Jeg skal have aftensmad.